Mikkel her. Den 5. april, vi står ude foran Siam, og vi skal ind og træne lidt thai-boksning sammen med nogle af de allerbedste thai-bokser her i Danmark. Så følg med, så ser vi, hvad der sker. Vi står heroppe i Siams store thai-sal, hvor der er masser af knald på, som I kan se. Okay Mikkel, det var aftens træning. Vi har nogle spørgsmål til dig. Du kæmpede din sidste kamp den 10. februar. Kunne du fortælle lidt om, hvad der er sket siden? Jamen, efter kampen så blev jeg i Las Vegas, trænet en måned. Og det var super fedt. Så kom jeg hjem. Så skulle jeg lige vende mig til jetlagget og slappe lidt af. Og nu træner jeg så på sådan rimelig højt blus igen. Går og arbejder på nogle af de ting, som jeg gerne vil arbejde på og gøre mig klar til min, ja, forbedre mig, kan man sige. Okay. Hvad er dine planer for den nærmeste fremtid her? Jamen, den 28. april rejser jeg til Holland. Jeg regner med, at jeg kommer til at træne ned i det, der hedder Boss Gym, som skulle være en super fed kickboxing-klub, som også har lidt MMA og lidt BJJ, så det kan jeg også få holdt lidt ved lige. Men primært for at træne stand-up dernede. Og der skal jeg så være til den 10. maj. Og så tager jeg hjem, og jeg er et par dage. Og så den 15. maj, der tager jeg afsted til San Francisco. Og lige siger hej til mine venner. Og bagefter kører jeg ned til San Jose, til American Kickboxing Academy. Træner der i 2 uger. Og så vil jeg køre videre ned til LA. Eller omkring LA, San Diego-området. Og der skal jeg så lige have fundet ud af, hvad for en klub jeg vil træne i der. Og der vil jeg så også være 2 uger. Og så vil jeg køre op til Las Vegas, som jeg efterhånden kender nogenlunde. Og så vil jeg være der en måned og træne. Hvornår tror du skal kæmpe igen? Jamen, jeg har snakket med Bellator, og de sagde, at der kunne være mulighed for at få en kamp i juni, juli eller august i deres sommerseason. Men jeg synes, juni det er lidt for tæt på, så måske juli, august, og ellers har de snakket om, at jeg måske kunne få lov at få en ny chance i turneringen til efteråret. Så det er deromkring, jeg måske kommer til at kæmpe, men jeg skal lige planlægge det hele. Det lyder super fedt, Mikkel. Er der noget her, du vil sige til dine fans her til sidst? Jamen, jeg vil bare gerne sige, at jeg er super ked af det over at skuffe alle mine fans til min sidste kamp.
og jeg var sgu ikke lige til stede. Jeg kom alt for sent i gang og kunne ikke finde den gnist, som jeg ellers altid har haft, men jeg føler, at den her kamp er måske i sidste ende rigtig god for mig, fordi jeg kan mærke, at jeg har rigtig meget gnist tilbage, så jeg lover, at næste gang bliver en helt anden historie. Okay, tak Mikkel, og held og lykke med det hele. Jo, tak. Ses.